Kære jer, der ser det her. Det er første gang siden miljøåret, at jeg er blevet spurgt, om jeg vil sige det lidt dristigere omkring det, der sker omkring os lige nu. Nu er det tilfældigvis den 9. april, vi sidder her. Og det, som jeg nu dristigt vil sige, er, at hvis ikke vi tager det her wake-up call, fordi 9. april var også et wake-up call, for der var en mand, der troede, at ved hans ugerninger ville han redde verden. Nu har vi fået det her wake-up call, og vi ved ikke rigtig, hvor det kommer fra. Men det kommer fra, at nu siger jeg noget, som jeg sjældent siger så voldsomt, som jeg siger det nu. Den måde, at siden jeg blev født i 1934, at vi har taget materialismen og industrialiseringen, uden at tænke på følgerne, uden at tænke på konsekvenserne. Hvis ikke vi gør hinanden den glæde, at få ånden, og jeg mener ånden, den positive ånd om, folk klandrer mig for at være religiøs, op alt den ting, som Gud har gjort. Hvad er der i vejen med det? For hvis ikke vi mennesker værner noget mere om jord, luft, ild og vand, og jeg synes, der skulle være rationeringsmærker på alt, på, ligesom der var under krigen, rationeringsmærker på både energien og på maden og på det hele, fordi det kan ikke nytte noget, at vi, når sygdommen er over, virusen er over, at vi så genoptager det liv og fortsætter ud af sådan en linje. Jeg sagde engang til et rejsebureau, som nyt slogan, bliv hjemme, sid stille og tænk jer om. Og det er det, jeg gamle menneske, for vi skal redde verden for kommende slægters skyld, fordi de går og er så nervøse, hvad var der sket bagefter. Og derfor vil jeg sige, at forbrug og vækst og konkurrence skal skiftes ud med ydmyghed, nøjsomhed og næstekærlighed. Vi må have de 18 dyder op at stå igen. Og hvis ikke I kan klare jer, nu indfører jeg noget, som måske er lidt dristigt. Min søn og hans kone har lært mig at banke. Og hvis ikke jeg bankede mig og talte med Lars hver morgen, så var det ikke sikkert, at jeg fortsatte med at sidde her i mit lille økologiske landsbysamfund i Roskilde. Så vi skal alle sammen tænke på, hvordan vi gør bagefter. Og nu vil jeg sige, nu giver jeg en skideballe. Tag jer så sammen og tænk på kommende slægter. Og jeg slutter med et lille digt af Halfdan Rasmussen. Den fregnede gartner fra Bagsvær, hvis arm er så stærk som et tavsbær, steg op i karetten med pigen og råbte, nu standser vi krigen. Så tømte de sække og poser, og drøssede lilje og roser, og frø af utallige arter, imellem de stridende parter. Og før militæret kunne skyde, med kugler og redsomme lyde, skød Bellis violer og brumper i vejret, i stedet for bomber. Og en general, der var væltet, stak blå anemoner i bæltet, og droppede bøsser og slagsvær, og nu han gartner i Bagsvær. Så vi skal alle sammen tage os sammen, også mig, for nu skal der dælme ske noget positivt i fremtiden. Pas godt på hinanden og på fremtiden. Kys fra Jytte.